Det er et lortevejr. Lige nu ser jeg Netflix, men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg ellers skal lave. Hvad mund? Total kedsomhed. Men kedsomhed. Lege med, eller spille med jojo. Spille PlayStation, eller blive ved med at se Netflix. Capriccione. Hvad skal jeg lave? De kalder sig pendlerkit. Tog her forældrefrit. Vi ruller jeg bor under vandet, og jord gennem land, hvad den venter i. Lektier og pligter, forældreskænderier, oprydning, opvask, ting der irriterer. Voksne der aldrig synes, at man gør det godt nok. Alt for meget salat, alt for få hotdogs, men